Tetris. Tetris er i dag aktuelt som et online-spil på internettet. Men det blev i første omgang designet til hjemmecomputer i 1980'erne. Det har dog for nylig opnået enorm popularitet og kultstatus under navnet Tetris Battle på det sociale medie Facebook. Men på de danske skoler landet over sidder elever online og spiller i deres timer, hvor de egentlig burde modtage undervisningen. Keder de unge sig bare i timerne, eller er deres spilleri nået til et nyt punkt, hvor de bliver afhængige af de små geometriske figurer? Vi har interviewet psykologilærer Sten Spies for at få et svar. Inden for psykologi, så man mener noget, man bliver afhængig af, at man bliver nødt til at spille det, og måske faktisk bruger mere tid, end man egentlig synes er fornuftigt, hvis man sådan skulle tænke sig om.